Det kan jo være et rigtig lortejob, men der er jo nogen, der skal gøre det. Hej, jeg skal hjælpe dig igennem dagen. Det er tomt. Fint! Jeg tror, det her er lige det, vi har brug for. Jo. Du sagde, du havde skrevet før, ikke? Jo, selvfølgelig har jeg det. Det skal nok komme. Du skal det sidde. Men hun ses jo. Det der, det er lidt næggelser. Omgående.